Så er det min filmmor på YouTube med min lille søde hundevalp Bølle. Og så vil jeg blive rigtig glad, hvis I gør det med det samme, når I får tid til det. Og det er bare så I ved det. Så nu ved I det. Ja, det er pande af. Pande, den er ikke engang skyld. Nej. Du skal skyde pande af først. Ja. Så nu er vandet meget beskidt. Louis, ja. Meget beskidt. Ja, vandet. Men du tager det sidste. Ja, jeg tror, at de skyder sig først. Hey, Louis. Sådan. Hallo. Louis. Who's this first?